リカチュウ。Velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon Moon. Vi er i gang med det 24. afsnit, må det vist være. Hvad siger vi her? 24 afsnit. Wow. Husk at efterlade like, hvis I godt kan lide serien. Kan lide min sprøde stemme. Og følg mig på Instagram. Det vil være mega, mega fragt. Nå, indtil videre, så er vi i gang med noget spændende her. Så nå, så du den, som Gladion taler om. Du ligner ikke noget specielt for mig. Hvem har vi der? Det er en Team Skull leder, eller hvad? Jeg hedder Plumeria. Og jeg hjælper med at holde Team Skull sammen. Jeg er ligesom den store søsteren for alle de her små idioter. Du har... Det er gået op for dig, alle de her idioter i er mænd, ikke? Men tænker du ikke nogle gange, at de her dummies er lidt søde i deres idioti? Altså, du ved ikke også. Altså, du er efter mig, fordi jeg er sød. Men dumme brødre og søstre er rigtig, rigtig irriterende for mig. Wow. Noget af det her oversættelsesværk, det kører ikke helt fantastisk, når de har lidt omvendt ordstilling. Og så man ikke ser, hvad helheden af teksten før til sidst. Okay, hun er en af deres kaptajner eller admins. Ja, Golbat. Jeg tror sgu nok, Thomas kan klare den. Kan du ikke det? Jo, havde du Rock Smash eller sådan noget? Det var vist ikke så godt igen. Det er fighting, nej, det er ikke godt. Jeg tror bare, vi må køre noget plug her, og så håbe det nok. Confuse Ray. This is not good. I don't like she confuse Ray. Nej, Thomas, ram ikke dig selv. Godt. Okay, det er ikke så godt, når... Skulle jeg have sendt Confuse Ray den anden vej? Jeg har også Pikachu, men Pikachu får bare tæsk. Fuldstændig belastende hurtigt. Men det går fedt lige at vise jer det der set move, som vi har. Ej, Cordero. Nu håber jeg ikke, Thomas rammer sig selv, ellers så skifter ud. Naja, pokkers. Vi prøver altså at skifte til Robin Samse her, og så ser vi, om vi rent faktisk får noget positivt ud af det. Det er absolut ikke sikkert, fordi Pikachu har bare elendig defense. Men aircutter. Det er godt at starte med aircutter. Fint. Det er smukt. Vi kører altså en Thundershock. Aircutter igen. Okay, han er tilgængelig idiot. Eller hun er. Så det er meget fint. Jeg tror, det her det er nok til at dræbe den. Altså, hvis det igen er en flying eller et eller andet, så kan være, vi venter lidt med Pikachu. Og så skal vi lige bruge et supermove, så vi lige kan se, hvor vildt det ser ud. Okay, her. Robin Samse glue til level 25. Perfekt. Hvad har hun til os? Hvad har du? Salandit. Okay, nu prøver vi lige keep battling. Det kan være Pikachu for tæsk med det samme her. Men hvis vi nu er heldige, så får vi lov til at bruge set power. Og Catastropica. Det er et fantastisk navn. Okay, så... Please lad være med at tage den. Man får aldrig lov til noget. To slag med Pikachu, og så ryger Pikachu ned. Effektiv, not very effective. Den er nok ikke god. Skal vi bare køre Jan her, eller vil vi have Freja ud og prøve noget? Vi vil have Freja ud. Der er nogle super effektive ting her. Okay, Freja. Du er... hvad er bedst? Rock Tomb eller Rock Throw? 60. 50. Og Rock Throw har bedre accuracy også, ikke? Jo. Så bruger vi Rock Tomb. Så kommer der bare poison i lange baner. Kom så Rock Tomb. Fedt. Det havde jeg ikke lige regnet med det der. Jeg tror ikke, at gå ind i Care, fordi jeg tror bare, at vi skal flyve tilbage og få genoplevet nogle Pokémon'er her lige om lidt. For jeg tror, det er Olivia sådan forholdsvis efter. Du er ret stærk, det må jeg alligevel erkende over for dig. Men hvis du kommer på tværs med Team Skull igen, så bliver jeg nødt til at vise dig, hvor seriøs jeg kan blive.
Okay, det er fint med dig, dame. Jeg tror på det, tror jeg. Vi løber lige herop. Det kan være, at vi så er... Yes, Ruins of Life. Vi bliver lige nødt til at få restet nogle Pokémons. Så vi tager tilbage til... Til Kokoni City. Jeg tror, det var det, den hed. Det er også ligegyldigt. Ned med os. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Og lige ude foran Pokémon-centeret. Perfekt. Hey dame. Giv os lige lidt helse tilbage til vores Pokémons. Okay, hvad er det? Hun bruger sten. Petilil er okay kørende. Skal vi? Jeg kan godt lide, hun har den på, hvor hun får lov til at angribe først nogle gange. Så jeg tror ikke, jeg skifter til Petilil, så hun får den der set crystal for græs. Det der er på... Okay, jeg må kun flyve til Memorial Hill. Nederen. Ja, det må jeg jo bare. Det kan være, jeg skulle have gået ind i stedet. Nå, det er også lige meget. Hvad hedder det? Jeg tror, jeg giver hende set crystalen, fordi jeg vil hellere have, at vi har en græs-Pokémon, der giver den gas, som kan holde sig selv i live lidt, og så bruger vi en anden Pokémon, som så har set crystals, en set crystal på, fordi problemet er, at man kun må bruge set crystal power én gang i en kamp, og det er sådan lidt, det er lidt bullshit, men sådan er det. Så vi må ligesom gøre sådan, at alle Pokémon har en eller anden chance for at gøre noget, fordi jeg tænker måske faktisk, at vi beholder den på Jan, ikke fordi, at ild er faktisk rimelig skidt over for sten, så vi det husker, men så har Jan i hvert fald en chance for at tage en af hendes Pokémoner ud på et slag. Og det kan vi godt bruge i den kamp, fordi hvis vores stærke Pokémon i hvert fald gør et eller andet, så får vi alligevel noget ud af ham. Især fordi jeg ikke tror, det er en god dyst for Jan i hvert fald overhovedet. Så. Det er lige min plan lige nu. Nu må vi se, hvad der sker. Lad os komme op her. Yes. Ind med os her. Jeg er rimelig op at køre over vores tøj egentlig. Jeg synes, det er ret nice. Ruins of Life. Det kunne være, at jeg skulle gå lige her frem, så jeg kunne flyve dertil. Det tror jeg kunne. Natalie siger Burnett. Burnett? Lille kom på afvej igen, så jeg lige taget hende med herhen til dig. Hun kunne ikke engang finde vej tilbage til Taizong Hotel på hendes egen hånd. Hun sagde, hun så Team Skull og prøvede at komme udenom dem, og det var derfor, hun for vild. Nå, men nu bliver jeg nødt til at smutte. Den maskerede royale har en match, og der er ikke nogen grund til, at jeg misser den. Så ham der gutten med masken er nok hendes mand. Den maskerede royale. Hvad tænker du? Hvordan tror du, han ser ud under den maske? den maske, hva'? Ja, vi ved godt, det er professor Kukui. Altså, du må kende din egen mand, ikke? Jeg kom her for at lede efter Nebby, men som du så, så kom jeg... Hvad er det, den kom her? Men som du så, så kom jeg ikke her på min egen hånd, og jeg kom med hjælp fra professoren. Så se på stakkels Trompik. Lad mig lige heal den op for dig. Må jeg ikke godt det? Så vi behøvede overhovedet ikke gå tilbage til det Pokémon Center. Flot, Jørgen Bjørn. Sådan er det. Herinde i de her ruiner venter en anden Guardian, som passer på Akala Ø. Og det hedder den hedder Tapu Lele. Pew. Så der er en anden Guardian på den her ø. Hey, dig kender du, og du prøvede at få mig med til ruinerne. Omvendt ordstilling på dansk. Konfliktens ruiner på Limili Ø, ikke? Hvorfor er de her ruiner så vigtige for dig? Hvad er det, de her beskyttere betyder for dig? Nebby har en masse hemmeligheder, han ikke fortæller os. Bare tænk på, hvad der var sket, hvis Natalie ikke havde været der dengang. Pio, pio. Der kommer Olivia. Hun er mega meget swagger, har hun. Har jeg ikke set dig sammen med Kukui? Spørger hun. Og ja, mit navn er Lily, og jeg arbejder som professor Kukuis assistent, og det er Natalie. Undskyld, jeg har ikke engang spurgt dit navn før, har jeg? Tapu Lily har hidkaldt mig hertil, for at jeg skal røde op
i ruinerne. Der åbenbart sker nogle mærkelige ting. Natalie, og tak for at tak for at du har lært menneskene og Pokémonerne på Alola at kende. Noget i den stil. Kan vi ikke bare få lov til at kæmpe lidt mod dig, dame? Jeg skal nok egentlig ikke starte med... Åh, han har fighting. Okay. Du har klaret alle prøverne og alle tre kaptajner her på Akala Ø. Og nu er det tid til den store prøve mod Kahunaen mig. Er du klar mod den hårdeste Pokémon battle? Har du klar til den hårdeste Pokémon kamp nu på Akala? Vi er klar. Jeg tror sådan set, at Thomas er fin nok til at starte med. Super. Jeg kommer til at give dig og din Pokémon alt, hvad jeg har at byde på. Og min partner er altså små, søde og kraftige små stentyper. Okay. Nu må vi se, om vi kan klare hende på første forsøg her. Okay, Olivia. Må jeg se, hvad nu? Hun har Nosepass til at starte med. Okay, hun har tre Pokémoner. Nosepass er at tage en krig og slå ihjel. Thomas er ikke super god til det her, men jeg mener, han har Fighting Type. Næh, jo, det er Fighting Type. Og Fighting Type er vist godt mod Sten. Nu må jeg prøve at se her. Ja. Åh, det giver intet i skade. Wow! Vi bliver næsten nødt til at bruge en supersonic. Yes. Ram dig selv, please. Det var heldigt. Okay, indtil videre en meget fin start. Jeg er bange for, at hun bruger Full Restore. Nosepass er en virkelig, virkelig slem Pokémon. Det var eddermame en fesen omgang Confusion. Jeg er virkelig ikke fan af det her allerede. Og det første, så rammer jeg fint. Skulle jeg have lavet... Nej. Ej, jeg er altså også uheldig. Jeg troede lige, jeg ville få en god start på det her. Det fik jeg overhovedet ikke. Har Freja... Nej. Jeg kan ikke engang se, hvad der er godt mod den. Okay, Rock Smash igen. Tre gange streg alligevel. Altså, I må alligevel give mig det, at jeg var rimelig uheldig her, ikke? Jeg ved ikke, om jeg bare skulle du nok fuldstændig bare voldsmadre den med et eller andet... Med hvad? Jeg er ikke fan af, at den... Ild er vist ikke godt. Robin samtidig er vist heller ikke god med elektricitet. Lasse kan nok heller ikke gøre det vilde. Jeg vil helst ikke til at lege med Pitilil allerede nu. Men man kan sige, at hun kan bruge Stun Spore til at starte med. Kom nu ram med Stun Spore. Please. Nej! Hvor er jeg uheldig! Wow! Hvad er det her for noget? Okay, det er altså også bare bullshit, det her. Hold kæft, det er bullshit. Og den flinchede! What? Ej, come on, spil! Det er som om spillet lige har valgt, at det skal være på hard mode. Har jeg en full restore overhovedet? Okay, vi skal lige... Damage control... hvad har vi overhovedet? Super Potion. Hvad gør den? Nej. Super Potion 60. Det er slet ikke nok. Hyper Potion er det der? Det var sikkert nok. Ja, det var nok. Super Potion. Kom så, Pet Lille. Og så kunne vi virkelig godt bruge, at du lige slapper af lidt Nosepass, og måske lige er paralyzed bare en enkelt gang. Yes, okay. Det kan vi arbejde med. Please. Hvor fanden er min paralyzed heal?
Har jeg ikke nogen? Jo, der. Kom så, kom så, kom så, Petty Little. Min lille ven. Ja, okay. Nu er der lidt held her. Fordi vi bliver simpelthen nødt til at have noget lead seed. Og så bare begynde at fuldstændig hive liv ud af den der skiderik. Ja, godt nok. Nu bruger vi lige en antidote igen, og så kører vi ellers. Så nu stjæler vi alt dens liv. Puh. Nu håber vi ikke, hun bruger en full restore eller sådan noget bullshit lige om lidt. Okay. Så langt så godt, så langt så godt. Paralyze og heal, dem har vi godt nok heldigvis købt nogle af. Dem skal jeg nok købe endnu flere af. Heldigvis så plejer jeg altid at stokke op i de her spil. Det er virkelig ærgerligt at mangle sådan nogle cure ting, så det er bare om at stokke op. Okay, nose pass. Det er godt med dig. Fedt, Petty Little. Så nu kan vi begynde at mega drain lidt her. Okay, mega, mega, mega drain. Var det super effektivt? Ja, det er. Men det er ikke meget skade, jeg giver alligevel. Til gengæld, så suger jeg liv ud af ham lige nu. Okay, vi må nok hellere vente med en... Eller hvad? Jeg tror faktisk, at jeg bliver nødt til at heal den igen for paralysis, fordi Nosepass er ved at dø, og jeg vil gerne have Petty Little har en mulighed for at dræbe, i hvert fald at leech-seede den næste Pokémon med det samme. Så vi ikke er paralyzed til at starte med, fordi det bliver noget skidt at heal. Nej. Okay. Shit. Nå, det bliver en lidt længere kamp, end jeg havde regnet med det her. Fint. Se, det er jo nærmest umuligt at dræbe Petty Little, når Petty Little først er kommet i gang her. Kom så, Petty Little. Bare nak ham. Jeg er totalt fan af Petty Little, det her spil. Og vi er lidt heldige med en... skal jeg bruge den her tid nu på at heale en anden Pokémon op nu? Så han er nede. Altså det er nu, hvis jeg skal revive en, så er det altså nu. Så det bruger vi altså lige en tur på. Stop der, Thunderwave. Bullshit. Imens jeg bare leecher hans liv ud af sig. Okay, vi spiller rigtig konservativt her. Det er super kedelig måde at gøre det på, men den her taktik, den virker altså. Totalt godt lige nu. Okay, nu har vi er fuld hold igen. Og den var paralyzed. Det er næsten smukt lige nu. Yes, Petty Little. Gør det alt for godt. Okay, den ryger næste gang, så hvis jeg nu lige får antidotet Paralyze Heal. Paralyze Heal her. Og Petty Little, så kører vi sgu. Så. Nu er vi fuldt hold igen, så alt det der uheld, jeg havde med Thomas, det har vi nu rodet bod på. Vi er oppe at køre igen. Alt er godt, fordi vi lige har fået stabiliseret på grund af den søde, rare Petty Little, der bare valgt at give den fuldkommen. Gas! Ned med dig, Nosepass. Fantastisk. Vi er videre. Nosepass ryger ned. Han er mega ked af det. Sådan er det, når man duscher med Jørgen. Okay. Hvad kaster du ud her? Baldur. Vi prøver sgu lige at blive her. Baldur. Du er... Au. Du ligner en, der godt kunne gøre lidt nas, faktisk. Please... Jeg skulle have startet med Leech Seed. Au. Pisse lille. Don't go down. stakkels Pisse lille. Den har ikke så meget liv, når det kommer, når alt kommer til alt. Men jeg kører bare igennem Super Potions. Det er også lige meget. Det er fint.
Hvis den nu havde ramt med noget stunspor. Ja, det er det, der er så, så fedt ved Thunder Wave og Nuzzle for Pikachu. Det er, det er 100% sikkert, at den, den paralyzer. Det der med, at det ikke er 100%, det, det får jeg virkelig lange løg af, når jeg spiller det her spil. Hvis vi nu lige kunne få lov til at ramme med en Thunder... eller en stunspor her, Pity Little, så er du en skat. Ja, tak. Ned med dig. Headbutt igen. Åh, oh, critical hit. Ouchie, Max. Ouchie, Sean. Var vi først der? Eller fordi Pity Little har trods alt det der syntese hedder det på dansk. Så vi kører lige noget fotosyntese, som alle planter gør, og så får vi lige noget liv igen her. Oh yes. Og med det, så tror jeg faktisk, jeg er rigtig fræk, og så stopper jeg det her afsnit lige midt i en kamp. Tusind tak, fordi I så med. Efter der er nogle likes i næste afsnit, finder vi ud af, om jeg har gennemført den her kamp. Vi ses. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så husk at abonnere på Spilministeriet. Og hvis du abonnerer, så husk lige at ramme den her lille klokke, så du er sikker på, at du får alle vores nye videoer.